Valentin står for døren, og derfor hjælper vi dig med at finde den helt rigtige gave. Har du ikke en kæreste, er det en oplagt tid til lidt selvforkælelse. Essens forhandler eksklusive skønhedsprodukter, og vi har på grund af Valentinsdag sat specielt udvalgte varer ned med op til 60%. Luksus kan man ikke få for meget af, så om det er til kæresten eller dig selv, så er der plads og råd til forkælelse. Se alle vores Valentinsdags tilbud på essens.dk/valentin. Husk, at vi leverer inden for 1-3 dage og sender det hele fragtfri, bare du bestiller for minimum 4,99. Vi er også på Facebook, Twitter, Pinterest og Instagram, så like, pin, følg og synes godt om, så går du ikke glip af noget. Det var det for denne gang. Vi ses snart igen.